The bells, motherfucker. Hvad er det på titel til min dame? Din dame? Ja. Kan du lige? Holy shit! Hallo, skat! Hej. Det er altså ikke færdigt der. Nå, Tjalpe, så er det vist din tur til at rydde op. Ej. Tak. Det der. Ej, ej. Ej, jæj. Jeg ved ikke, hvad du har. Jeg går kigge. Fedt, mand. Bare så fedt. Jamen, hammeren, den er lige der. Åh, okay. Er det perfekt her, eller skal den højere? Nej, det er perfekt. Så bare over. Skidegodt. Ja. Og det så jeg aldrig.